Jeg er endelig med i en anden video på Lotte Christians video. Jeg cutter dig bare ud. Åh, dang it. Og jeg er med! Samme år fra Christian. Nu skal vi lave en video. Vi mangler lige træskoene og piven. Jeg har faktisk en pive derhjemme. Den er godt nok. I mine unge dage, der lavede vi kendte jovelblokker. Hvornår er man begyndt at drikke af en pive? Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. Er det sådan, jeg snakker? Fuck, det lyder som en kedelig video, man. Hypen, den er bare helt op i dag. Men vi skal lave en salt og... salt? Vi skal lave salt. Vi skal lave en sand eller falsk video i dag. Med... Det er jo ikke sandhed eller konsekvent. Åh, jeg er sgu da rigtigt. Vi skal lave en salt... Jeg kan ikke lade være med at sige salt. Sandt eller konsekvent? Sandhed eller konsekvent? Sandhed eller konsekvent? Hvorfor var det så svært at sige? Men vi har moller med i dag. Hey! Og vi har guldbord med i dag. Og I får ikke tidligere på jer at se mere, fordi det bliver han træt af at høre på. Oh! Men til gengæld, så kan I gå op i kortet, og så kan I tjekke den sidste video ud, som Christian han har lagt op. Og du vil gerne promovere min egen video for mig? Yes. Hold kæft, mand. Det er jo nemt, det her. hvem starter? Jeg vil være en gnu. Du er da en gnu. Det er spændende, eller vil du... Hvad er det for et sprog? 1, 2, 3. Lemmer. Det blev sæd. Sandhed! Det blev sæd. Spam. Har vi ikke fortalt, at det er sæd og kysten? Åh, oh, ups. Det vil jeg ikke have! Nej, det er sandt. Nej, det er sandt! Vi har forresten sådan en app, der bestemmer, hvad vi skal svare på, og hvilke nogle konsekvenser, vi skal lave. Og den hedder sandhed eller konsekvens. Fordi der er mange, der spørger i min video, når vi bruger en app. Hvad hedder appen? Og vi siger det altså i starten af videoen. Ej, hvor det er sjovt. Jeg sidder og snakker om sæd, så står der gratis sædanalyse hernede. Hvad er det for noget? Det må betyde et eller andet. Fortæl os en af dine druk-historier. Der var en gang. Hvor jeg var på vej hjem fra nytårsaften, kom gående på sådan en sti. Lige pludselig midt på stien, så ligger der bare to, altså midt på stien, minusgrader og bare... Au! De ligger og har hed sex. Ja. Og så, når vi kommer gående, så skynder de sig at rejse sig, fordi... Høflighed, jeg ved det ikke. De tænkte, nå, der er også andre mennesker her. Ja! For det vidste jeg ikke. Så rejser han sig op, og så siger han... Er du ikke Guldborg? Så det var mig. Man får fandme ondt i ryggen her. Wow, det var... Hvad var det for en kvindespind? Det er noget sådan en kvart omgang. Nå, men det, spind er et spind. Yes. Nej, det er en ommer. Det er en ommer. Er det ikke en ommer, Molle? Det er en omme. Vi prøver en lige omme. Igen. Ja. Lidt mere kraft. Ej, det var bedre. Ja, jo, ja. Nå, det blev sandhed alligevel. Sandhed! Ja, vi tager den her med. Vi tager den her med. Okay, er du klar, Christian? Hej, Madal. Hvad er det sødeste, en person af det modsatte køn har gjort for dig? Og du må ikke sige... Altså, jeg ved jo, Emma ser med, så hun vil jo rigtig gerne have, at jeg siger noget om hende. Men det er det ikke. Så derfor skal vi... Så derfor skal vi i dag snakke om mamma. Jamen, der var jo den her lærer. Nej. Og han hed Carsten. Ej, jeg bliver næsten nødt til at sige Emma, fordi jeg kommer jo aldrig ind ad døren. Jeg skal hjem i dag. Hvad gjorde hun for dig? Hun lavede bare mad. Det er det sødeste, hun gjorde. Lad hun bare være med at være en dreng. Gud, altså hvis det var mig, der havde fået den, så havde jeg bare sagt, min mor, hun følte mig. Nå ja, jeg har sgu også en mor, der kan det. Så er det Molles tur. Konsekvens! Ja! Det var en konsekvens! Hvor kæft, du er god til at spænde på det hjul, der. Yes, det er musklerne, der gør det. Nu er du usynlig. Stjæl den første ting, som falder dig ind. Jeg vidste bare. Hvad er det Guldborg? Nå, er det rigtigt. Jeg var lige ved at springe ham over. Konsekvens! Ah! Guldborg! Ja? Du skal synge en børnesang for os. Hvad med Bro Brille? Det kender jeg. Hvordan fanden er den så? Bro Brille. Nå, jeg selvfølgelig. Den der med den lille kattekilling, den er også god. Altså, hvor hans barndom været, at han skal google efter børnesang? Jeg ved ikke, hvad der foregår op i den her del af Guldborgs krop, men... ikke meget, den er, tror jeg. Den er blindet. Var det dit paringskald? Kommer der bare fire heste inden. Kan du ikke bare tage? Kan du bare lukke øjnene så? Det så lidt forkert ud. Æblemand. Kom indenfor. Æblemand. Kom indenfor. Har du nogle æbler med til mig i dag? Nej. Bare min klapsalve. Tak. Den nåede hele vejen rundt denne gang. En konsekvens til Christian! Gør alt, du bliver bedt om din afgave. Den titel, der står, gør alt, hvad du bliver bedt om de næste 5 minutter. Nej. Vi gør det helt synkront. Få lige det bælte på igen. Hashtag parodi på The Germany. Det var en konsekvens.
Det var sgu. Du skal imitere en anden spillers stemme resten af spillet. Prøv lige at sige noget. Hej. Prøv lige at sige noget. Hej. Jeg snakker bare lidt som Gudborg. Prøv lige at snakke igen, du lyder virkelig. Jeg ved det godt. Jamen, jeg er helt vildt. Det var ikke et eller andet på P. Ej. Hvad snakker du om? Du skal give en til Gud nu. Hvad fanden er det for et lortet spørgsmål? Hey Gudborg. Christian har et spørgsmål til dig. Hvad er dine dårligste vaner? Jeg er træt af, at jeg snakker for mere. Og roligt, vi er færdige om halv time. Du skal jo ikke google, du kan jo ikke google dig selv til dine fucking vaner, dine. Nej, men jeg kan ikke huske nogen. Hey, når du griner, prøv lige at grine som en guldborg. Du kan ikke modstå snusknappens kalden. Det er en dårlig vane, den har jeg. Er I klar til at se mig spænde to gange rundt nu? En. Christian. Det er mig. Hvad er det første, du ville gøre, hvis du skiftede køn for en dag? Ja, det der omklædningsrum der. Og så hiver din lange fjerpe frem. K. Hvad fanden sker der, jeg har fået KKK nu? Hvordan vidste han det? Jeg ved ikke. Han forudså bare det. Jeg er sådan en fynsk mongol. Han er snydt i spillet, tror jeg. Han har allerede set videoen. Du skal blive kildet af spilleren til højre. Jeg er ikke kildesyg, så det er fint nok. Men jeg tror ikke, har du set, hvor meget han sveder? Så længe du ikke gør sådan her. Jeg er ikke kildesyg. Hvor er du kilden henne? Jeg er ikke. Jeg ved, du er kilden. Kig mig dybt ind i øjnene og sig, du er ikke kilden. Ej, fucking kilden. Nu får jeg sandhed. Hvor er det sygt? Hvis du kunne få noget at vide i fortiden, hvad skulle det så være? Det tror jeg, jeg kunne være at aflevere en lille hat med lotto-nummer. Min far, han har gjort det samme. Han havde faktisk, du ved, 7 i streg i lotto. Han glemte bare at indlevere det. Så tager vi 3,5 omgange nu. Er I klar på det? Rød. Wow. Så bliver der bare en. Savnhed. Savlhed? Salthed. Hvad er den værste synd, du nogensinde har begået? Har du voldtaget nogen? Jeg er en engel. Jeg kunne aldrig finde på at gøre noget dumt. Vi googler lige Moses 10 synder. Det er fandme lang tid siden, jeg har været inde på kristendom.dk. Du må ikke have mere end én gud. Okay. Gud kan sutte min... Ej. Du skal ære din far og mor, de skal bare lave mad. Jeg har ikke slået nogen ihjel nu. Jeg havde godt nok overvejet at slå Emma ihjel, fordi hun snorker helt vildt. Jeg har planlagt sådan 16 mord på hende. Konsekvens rød. Sandhed rød. Ej, du er tæt på. Hvilket pinligt talent har du? Jeg har ikke nogen talenter. Jeg har ikke nogen talenter. Hov, andet grin du. Du skal grine. Rød. Hvordan gør du det? Det er tredje gang nu. Du skal lave telefonfis med nogen, du kender. Og det skal være nogen, som ikke har chancen for at komme på besøg i aften. Jeg ringer til Mia Friis. Kunne det være sjovt? Prøv. Nej. Hvad skal jeg sige? Hej Mia, kunne du tænke dig at komme forbi i aften? Så laver jeg boller i gage. Jeg fyrer op for nogle franske hotdogs. Akavet. Fuck. Jeg ringer til Holst. Aktiv for 13 minutter siden. Kom så, Holst. Den ringer. Så, den ringer. Hej, min navn er Holst. Hej, Holst. Hvad så, Guldborg? Hvad så? Hvad laver du? Jeg er på vej i seng. Er på vej i seng? Klokken 5. Nå, jeg havde ellers tænkt på at invitere dig over til en lille romantisk date med nogle franske hotdogs. Nå, hvor er du henne? Hjemme med mig selv i mit studie. Nå, jamen, hvornår tænkte du? Bare bare i aften. I aften? Ja. Du ved, hvor jeg bor på Lolland. Ej, hold da, det er fordi, vi sidder og filmer. Nej! Jo. Prank! It was a prank, bro! Jeg havde fået en udfordring, hvor jeg skulle ringe til en og invitere over på noget middag, som ikke havde mulighed for at dukke op. Jeg kunne vitterligt ikke holde den længere. Holy shit! Det beklager jeg. Hvorfor er vi i gang med at pakke tøj og alt muligt? Skide godt. Jeg havde allerede skrevet og sagt, at jeg skulle fri. Vi snakkes, Holst. Moin! Moin! Som kriger. I lige måde. Hej. Hey. Jo, hey. Den spilte han bare. Godt med på. Ej, jeg er lige fået fri. Jeg pakker mit tøj alt muligt. Så er det mig og så dig. Så er det Christian, og så er det mig, og så er vi færdige. Det er ikke sådan, Guldborg lyder. Så er vi færdige. Hvad ville du gerne modtage, hvis du skulle modtage noget sexlegetøj? Det må ikke kunne gøre sådan her.
så du må ikke få en vinduesvisker. Du har sgu det der bat hjemme i Jeg ved da godt, hvad du kunne få. Du ved de der store lyskejler, man sætter udenfor, hvis der har været uheld eller sådan noget. Ja. Sådan en. Og så kan man se, hvor langt op man kan... Nej. Så kan man se, hvor mange striber man kan tage. Ja, jeg kan nå tredje stribe. En fandhed. Nej, en land på konsekvens. Nej, ja. Jeg gjorde den ikke. Jeg tror, at land på konsekvens. Den er låst. Så lad dig være med at slukke den, din fucking bøffe. Har du nogensinde haft det modsatte køns undertøj på? Ja. Der var engang, jeg skulle være en zombie til sådan en fest, og så var jeg en pige-zombie. Og så tog jeg en BH på, hvor den ene passe var væk, og den anden passe den stadig var der. Var det det? Så kom vi også op på over 40 minutter. 40 minutter? Ja, det er meget, du skal redigere, hva'? Det er jo det er en helt fri aften for Emma. Jeg har altid svært ved at afslutte videoer. Vi kan også afslutte den på den måde, det. Nede i beskrivelsen, der kan I finde et link til Guldborg og til Moller. Vil du gerne snakke som Moller igen nu? Ja. Det må du gerne. Ah. Så vil der også være et link til mine sociale medier dernede. Farvel! Shoot me! Farvel!